Designskolen Kolding og Envia, Enhed for Innovationsvelfærd, har valgt at samarbejde med det mål at udvikle idéer til fremtidens hospital. Når man bliver indlagt på et hospital, kan man føle, at man bliver til ens diagnose, og det er jo ikke så rart, heller ikke for hr. Hansen. Man selv og andre glemmer lidt, hvad man ellers er, ud over at være syg, og så oplever man heller ikke så meget på et hospital. Men faktisk skulle der være en masse at opleve. Tænk bare på de ressourcer af viden, interesser og erfaring, der er til stede på bare én hospitalsstue. For ikke at tænke på de ressourcer, hver de pårørende har. Eller deres pårørende. Eller deres. Men alt det oplever man jo ikke, når man bare ligger der. Hvad nu, hvis alle disse mennesker begyndte at udveksle viden og interesser, og på den måde skabte et kæmpe netværk af positivt stimulerende informationer og oplevelser? Et levende analog Facebook på hospitalet, der formidler viden og oplevelser fra verden udenfor. Men hvordan gør man så det? Jo, forestil dig en person. En person med stor social forståelse og indlevelsesevne, der er særligt uddannet til at cirkulere på hospitalet for at indsamle og sprede den viden og de interesser, der er til stede på hospitalet netop nu. Han eller hun vil sammen med en mobil bogcafé bevæge sig rundt på stuerne og give de indlagte nye inputs i form af samtale, netværk og udlån af donerede bøger. Denne særlige person kan ses som et alternativ til den traditionelle hospitalsklovn. Man kunne forestille sig en særlig uddannelse for denne person, skabt som et samarbejde mellem Envia og Biblioteksskolen. Hvad vi ikke kan forestille os er, hvordan alt dette vil udvikle sig, da projektet altid vil tage udgangspunkt i de ressourcer, der er til stede på hospitalet lige nu. Vi sætter bare rammerne op.